YouTube, så er vi her igen. Der er så et lille respawn-sted, jeg fandt ud af, at vi kunne måske lave. Som I kan se, så er det sådan en firkant, vi respawner. Jeg synes bare, vi skal gå i gang. I kunne nok huske sidste gang, hvor vi var nede sidst. Jeg synes, da jeg gik op sidste gang, der synes jeg, at der respawner nogle nye våben dernede. Så altså, vi render bare derned, og så kigger vi en bjergrespawner. Men ja, vi begynder bare med at gå derned her. Vi skal være rigtig forsigtige, for der kan komme slinter hvor som helst og når som helst. Jeg synes, jeg kan se ham dernede. Okay, jeg tror lige, vi vender om, fordi jeg synes altså, at jeg kunne se ham nede ved våbnene. Men nu er problemet, at han kan teleportere sig. Så jeg ved fandme ikke, hvad vi skal gøre nu. Fordi at når han kan teleportere sig, så kan han komme bagfra mig når som helst og få mig skræmt i et eller andet fucking mærkeligt sted, så jeg kan finde hjem. Og jeg kan ikke lide at blive forskrækket. Sådan. Kig på den dejlige skov. Jeg synes sgu da... What? Kan I se, der kom blomster her? Der er ikke sket noget de andre steder. Er det en god idé? YouTube! Vi ses nok i nogle andre videoer. Ja. Han fik mig. Og der er han. Vi ses nok i en eller anden video med nogle spil, eller jeg ved ikke hvad. Nu er min telefon lidt sløret sådan. Vi ses nok i nogle andre spil. Ja, det var mig, der var slender. Hej. Men vi ses, YouTube, og hej hej. Ja, det var det, jeg kildede ham med. Pind. Farvel. Det var ikke noget rigtigt.